Jeg fik lige spontant lyst til at filme en vlog, så jeg tænkte, at jeg ville handle på motivationen. Vi har weekend lige nu, så vi har lidt forskellige ting på vores to-do-liste. Jeg er lige nu i gang med at prøve at pakke mit tøj fra flyttekasser og ind i vores garderobeskab. Jeg står inde i vores soveværelse lige nu, som er et af de steder i huset, hvor at der virkelig er sket meget siden, at jeg sidst lagde en video ud. Generelt er der faktisk sket en del i huset i den tid, jeg ikke har været aktiv herinde. Så jeg tænker, at jeg også lige giver jer en hurtig overflyvning i løbet af videoen på, hvad vi har fået lavet. I tilfælde af, at I ikke følger med ind på Instagram. Hvis I følger med derinde, så tænker jeg, at I er rimelig opdateret. Det er ret nyt, at vi er rykket ind i soveværelset, og soveværelset er heller ikke helt færdigt endnu. Der mangler stadig lige de sidste små detaljer. Blandt andet skal vi have fundet en dør, og vi skal have sat fodlister på. Vi skal også have bygget en vindueskarm. På den her væg, der skal vi have opsat noget tapet. Det er derfor, at den kun lige har fået et hurtigt lag maling. Og så skal gulvet slibes, og det er faktisk hele grunden til, at vi har sat resten af renoveringen af det her soveværelse på pause, fordi at vi havde planer om at slibe det selv, men vi kan godt se, at det hurtigt løber op, når man skal lege diverse maskiner over flere omgange. Så nu arbejder vi lige videre med Holgers værelse, som vi har haft sat på pause, mens vi har fokuseret på det her værelse. Så derfor er det sådan lidt halvfærdigt, men samtidig også virkelig rart, at vi kan tage det i brug. Hej, vi er ude at grave hul. Var I ude at grave et hul? Til hvad? Til planten. Til planten. Så kunne den vokse. Det her værelse, det var der, hvor vi sov inden før, og det har vi lige lavet til et midlertidigt legeværelse til Holger, så vi kunne fjerne alt hans legetøj fra stuen, så vi har lidt mere plads. Hvad er der sker? Hej. Så gør sådan her, så kan du se, hvad du filmer. Hej, hej. Mil. Det er fedt. Ja. Yeah. Igen. Nej, det må du ikke. For min far og min mor. Hvad er det? Tranebær hedder det. Kræber. Det smager lidt ligesom rosiner. En af de sådan helt store ting, der er sket, det er, at vi har fået skiftet alle døre og vinduer, lige med undtagelse af et sted nede i kælderen, hvor vi også skal have lavet et vinduesparti på et tidspunkt. Og grunden til, at jeg siger os, det er fordi, at vi har fået lavet et vinduesparti herinde i stuen, som vi er mega glade for. Det har virkelig gjort en kæmpe forskel. Jeg kan prøve lige at se, om jeg kan sætte et før billede ind her, men ellers så lavede jeg en reel på min Instagram, der viste før efter, hvor man virkelig også kan se, hvor stor en forskel det har gjort. Vinduespartiet ser sådan her ud. Holger og jeg, vi har også været i gang ude på terrassen over nogle omgange at shine den lidt op. Terrassen, den skal også renoveres på et tidspunkt, men det er ikke lige vores første prioritet. Så derfor har vi bare lige shined den op, sådan så at... Hvorfor jeg snakker? Det er fordi mor, hun har nogle venner på internettet. Ja, det er lidt fjollet. Min far kan også nogle gange nok med den. Ja, det kan også godt være, at far nogle gange skal snakke til kameraet, hvis han har lyst. Jeg er lidt i tvivl, om vi gerne vil bygge den lidt ud. Lige nu tror jeg gerne, vi vil have den en flise eller to dybere, men det er lettere for os at vurdere, når vi ligesom har brugt den en hel sommer. Patrick hjælper mig lige med at få sådan en udtræksskinne ind i mit skab. Den ser sådan her ud, så kan man hænge tasker eller halsterklæder eller et eller andet på, som jeg synes er meget smart. God formiddag. Det er søndag, og jeg er lige gået i kælderen for at vaske noget tøj. Det evige projekt, der aldrig stopper. Vi har stadig lige en ægte vasketøjskurv, og det er faktisk lidt løgn, fordi vi har den her over. Men lige nu der er det bare lettere at have det i den her pose. Så vi fortsætter med de praktiske gøremål i dag. Men det er faktisk virkelig rart, for jeg føler, at vi har haft mange planer her de sidste
Fra weekender, så kan jeg altid meget godt lide oven på sådan en periode, hvor man har været sådan en del ude af huset, at man så også lige har bare en hel weekend hjemme, hvor man ikke har planer, hvor man rent faktisk kan komme til bunds i nogle af de praktiske ting. Jeg har også haft sagt ja til noget overarbejde i den her weekend, og jeg kan jo arbejde hjemmefra. Så jeg har arbejdet her både fredag og lørdag aften, men jeg blev heldigvis færdig i går, så i dag der kan jeg også lige nyde en søndag aften uden arbejde, hvor jeg bare kan slappe helt af. Jeg tænker, at jeg skal prøve at komme i gang med at redigere den her video, sådan så at jeg får den lagt ud. Fordi hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg faktisk et par gange prøvet at filme nogle videoer, som jeg er endt med ikke. Hvad siger du? Jamen, jeg vil gerne komme over og se far en lille babyskat. Jeg skal bare lige sætte den her vask over. Så har jeg faktisk startet en del vlogs, som jeg sådan aldrig har filmet til enden. Hernede der har vi faktisk også fået fjernet et stort møbel, der stod herovre, og det var egentlig et ret fint møbel, men det var så gammelt og slidt, at vi besluttede os for at fjerne det. Det er jo det her rum, der på et tidspunkt skal blive til et vasketørrum, og lige nu der er det stadig et vaske- og et tørrum, og så opbevarer vi også lige nogle af vores havemaskiner. Indtil vi på et tidspunkt får købt et skur, hvor at vi kan få sat det hele ud. Vi har kigget på lidt forskellige skure, men det er lige det der med sådan at finde ud af, hvornår det giver mening at prioritere at bruge pengene på det, fordi det er faktisk ret dyrt, sådan et træskur. Det drejer den anden vej. Sådan. Jeg kan lægge den over, men jeg tager den der af. Du skal passe på, når du løfter den. Og så lægge den her over, ikke også? Kan du mærke, den er lidt tung? Holger og jeg er lige i gang med at skille et bord ad, som stod i huset, da vi overtog det. Og det har bare været sådan et bord, som vi bare har sat ting på. Så det har ikke haft nogen funktion for os, og det er lavet af det samme, som der er bordplade ude i køkkenet. Så det er ikke et bord, vi sådan har tænkt, at vi kan bruge et andet sted. Bordet stod herovre før, og fyldte bare meget upraktisk. Og det her, det er mig, der har lavet hul i væggen for at finde ud af, hvad den her væg den var lavet af. Fordi vi havde en teori om, at den her væg den var bærende, eller i hvert fald, at det her hjørne var bærende. Og vi vil gerne have væltet den her del af væggen. Vi lader hjørnet blive, og så vælter vi den her del af væggen, så vi får et åbent sådan køkken spisestue. Og vi har næsten lige fået at vide, at vi kan fjerne den her væg, uden at skulle gøre noget. Vi frygtede lidt, at vi skulle have en jernbjælke enten op i loftet, eller ind i ydermuren her. Men vi kan bare banke den ned, når vi er klar til det. Holger og Patrick, de lige kørt mod lossepladsen med forskellige ting og sager. I går der fik vi sat skabslåger på vores skab. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har fortalt her på YouTube, men vi har selv bygget skabet ind. Det er bare et helt almindeligt IKEA-pakskab, og så er planen, at jeg vil male lågerne, og så har jeg bestilt nogle greb hjem. Patrick han har gået og ryddet op inde på Holgers værelse, sådan så der er plads til, at vi kan komme i gang med at arbejde herinde. Jeg tror ikke rigtigt, at der er sket så meget, udover at der er blevet lavet lofter. Så det næste, der skal ske, det er, at vi skal lige have fjernet en lille smule af sådan de store tapetrester. Sådan noget her for eksempel. De skal lige fjernes, sådan så det ikke buler ud. Så har jeg været lidt i gang med sådan at klatspartle. Der er stadig nogle huller rundt omkring, der lige skal fyldes ud, inden at vi fuldspartler. Der er også nogle reparationer ligesom den der også lige skal fikses. Men nu vil jeg lige slæbe de her ned i kælderen. Vi har i lang tid haft en masse flyttekasser stående herover, fordi at vi jo har skulle bruge nogle ting, som ikke har kunne være nogen steder. Og i dag er vi endelig kommet af med dem alle sammen, og det er virkelig rart. Det giver bare en bedre fornemmelse af rummenes størrelser, sådan så at vi bedre kan finde ud af, hvad der skal ske. Vi går med rigtig mange tanker, og der er ting, vi er 100% sikre på, som for eksempel, at vi gerne vil vælte væggen ind til køkkenet, og at indretningen nogenlunde, altså der kommer til at være en sofa her og et sofabord. Vi skal både have en ny sofa og et nyt sofabord, og fjernsynet kommer også til at hænge der, hvor det hænger. Det skal bare hænge på midten af den her væg, fordi vi lukker det her dørhul, og så laver vi et dørhul ud fra gangen i stedet for. Så derfor bliver det rykket over og sidder i midten.
I dag skal vi i gang med et mega spændende haveprojekt, så jeg har tænkt mig at fortsætte den her vlog. Patrick og Holger, de er lige ude at køre, og når de kommer tilbage, så går vi alle sammen ud i haven og starter på det her projekt. Og jeg er på vej ud i haven nu, for at danne mig et overblik over, hvordan og hvorledes vi lige skal bære os ad, fordi at det ser ikke super nemt ud. Jeg føler faktisk, at Patrick og jeg skal igennem den helt store, avancerede IKEA-test. Men hvis vi skal være helt ærlige, så er hele det her renoveringsprojekt en stor IKEA-test. Inden jeg lige fortæller mere, så sætter jeg lige herover, for ellers så ved jeg, at mine arme de kommer til at syge til lige om et øjeblik. Men han er vel blevet 30. Vi har købt et gyngestativ med rutsjebane og en lille form for sådan en klatrebane til Holger. Det er faktisk noget, vi snakkede om allerede, da vi flyttede ind, og vi var også sådan i gang med at researche list. Men så ramte vi lynhurtigt efteråret og vinteren, og vi blev grebet af renoveringen ovenpå, og at vi skulle i gang med alle mulige projekter. Så vi besluttede, at vi ville vente til vi ramte sommeren, så vi har brugt lidt tid på at finde ud af, hvad for et klatrestativ vi skulle købe. For der findes virkelig mange i mange forskellige prisklasser. Men jeg føler, at vi endte med et godt valg, så nu er jeg virkelig spændt på at se, når det bliver samlet. Vores oprindelige plan var egentlig, at vi ville have Holger passet, sådan så at Patrick og jeg vi kunne samle det i ro og mag, og at Holger han så kunne komme hjem og blive forhåbentlig mega overrasket over at se, at det står færdigt. Men det har ikke lige kunne lade sig gøre, så vi endte med en anden plan, som er, at vi alle sammen går ud og starter på at samle. Vi fortæller ikke Holger, hvad det er, vi skal samle. Han elsker at hjælpe med at lave sådan nogle her ting. Så vi prøver at samle det stille og roligt. Måske kan det være, at han undervejs godt kan se, hvad det er, vi er i gang med at samle. Og ellers så håber vi lidt, at vi kan få samlet noget nu her, og når Holger så er puttet i aften, så kan Patrick og jeg gå ud i haven sammen og forhåbentlig måske samle det sidste, sådan så at han kan blive overrasket i morgen, når han står op. Så vi har fået leveret de her bunker. Jeg skal lige prøve at danne mig et overblik over, hvilke stolper der skal til hvad. Og jeg tror, at det her over det gyngestativ, og vi starter med at samle tårnet. Så jeg vil starte med lige at åbne det her, og så vil jeg lægge dem ud. Tanken er, at det skal stå hernede. Jeg har prøvet sådan at sætte de her stolper op, for ligesom at lave en indikation af, hvor meget det kommer til at fylde, og hvor det nogenlunde skal placeres. Og prøv lige at se, der er begyndt at komme kirsebær på vores kirsebærtræ. Da vi flyttede ind, der var vi faktisk lidt i tvivl, om vi ville blive nødt til at fælde kirsebærtræet, hvilket vi ikke havde lyst til, fordi at det så ikke særlig sundt ud. Der voksede efeu op af hele træet, som Patrick så har fjernet, sådan så den ikke tog næring fra træet, og der er bare de fineste kirsebær over det hele. Så nu ser det i hvert fald ud som om, at vi godt kan beholde det. Det er forresten her, vi ikke har fået skiftet vinduer endnu, og her vi også kommer til at lave vinduesparti på et tidspunkt. Vi følte bare, at det ikke gav så meget mening at bruge pengene på det nu, fordi vi ikke vil få glæde af det her vinduesparti. Det får vi først glæde af, når vi kan renovere det rum, der er herinde. Og så er planen så, at vi også vil lave noget terrasseværk her, sådan så at vi har terrasse på den ene side af huset, men også hernede, hvor vi har sådan den store del af vores have. Er det ikke en lidt stor pind, Basse? Jeg er i gang med lige at lave sådan siderne til tårnet, som er det første step, vi skal lave. Så jeg har fundet de rigtige længder, og så lige i gang med at måle, hvor højt op de skal gå. Her 123 cm. Jeg skal bare lige finde en blyant, så kan vi lige markere det på. Fyren med den flotte hat. Der kommer her. De kommer med alle mulige forskellige sjove ting. Det her klatrestativ, blandt andet et rat og en kikkert. Den er altså meget tung. Okay. Måske kunne du hjælpe mig med at bære den. Hvad er det? Er det en rutsjebane? Ja. Kan du hjælpe mig med at bære den over? Ja. Ja. Den er meget tung. Altså den. Ja. Den er meget tung. Skal du lige have ordentligt fat? Ja. Ja. Vi nåede aldrig at blive færdige med at samle klatrestativet, fordi at så blev det skybrud, og den efterfølgende dag, der regnede det hele dagen. Vi har samtidig lidt nogle udfordringer med, at vores grund, den hælder. Så vi har lige skulle plane ud, så hele stativet ligesom kan komme til at stå plant, og vi kan skrue det i jorden med jordspyd, sådan så at det ikke vælter, når Holger han klatrer rundt på det. Så derfor har jeg besluttet, at jeg slutter den her vlog her, men jeg genoptager den igen i løbet af den her uge, hvor at jeg satser på, at vi får samlet klatrestativet færdigt, og hvor vi selvfølgelig også kommer til at lave nogle andre ting. Jeg ved ikke, om det er det gode vejr, eller om det er noget andet, men lige nu der har jeg virkelig meget lyst til at lave videoer, og jeg hygger mig med at redigere. Jeg tror også bare, at jeg har savnet, at
YouTube kan være mere sådan nærværende, og så synes jeg bare, at der er hjernedødt mange reklamer på Instagram. Altså jeg føler nærmest, der er nogen jeg følger, altså der er også nogen jeg har stoppet med at følge, fordi jeg nærmest hver andet opslag de lavede, det var reklame. Og jeg sidder jo også her på den anden side og ved, hvor rart det er, at man også bliver betalt for den tid, man sådan ligger i sit arbejde. Så jeg forstår 100%, at folk gerne vil tjene penge, og at dem, der lever af det, jo lever af at tjene penge. Men jeg synes bare, jeg ved ikke, om det kun er mig, jeg synes bare, at mængden af reklamer er steget voldsomt. Men nu vil jeg slutte den her vlog. Jeg håber, I kunne lide at følge med. Hvis I kunne, må jeg meget gerne give videoen et like. Det giver en meget god indikation for mig af, om I kan lide den her type content eller ej. Hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, så er du selvfølgelig også meget velkommen til at gøre det. Og du er også meget velkommen til at følge med ind på Instagram, hvor at jeg opdaterer lidt løbende. Og ellers så håber jeg bare, I har det mega skønt, indtil at vi ses i min næste video. Hej!